Ja, først var vi ubesejret her i 10 kampe. Vi var stadigvæk ubesejret på hjemmebane, det er vi heller ikke længere, så det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerlige over, men opbakningen og kulissen kunne vi ikke klage over. Thomas, lad os tage det lidt med glædeligt først. Et flot stadion, der er over 7.000 mennesker, det er uden Brøndby-tilskuere. Hvordan var det atmosfæren her til kampen der? Jamen, den var endnu en gang god her. Altså, jeg synes bare kun, at der er blevet lagt på. Der kommer flere tilskuere, dem der er her, de giver os bare en super opbakning. Så det var ærgerligt, at vi ikke kunne betale det tilbage med point, og også gerne 3 i dag nu. Først var vi ubesejret her i 10 kampe. Vi var stadigvæk ubesejret på hjemmebane, det er vi heller ikke længere, så det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerlige over, men opbakningen og kulissen kunne vi ikke klage over. Kampen i dag, det er vel sådan en, der kan tippe til begge sider? Ja, og man ønsker jo altid i de her sublige kampe, nu siger jeg, at man skal have det endnu mere over på en side. Jeg må konstatere, når vi spillede en, jeg synes, en 6-7 lige sublige kampe, hvor at noget kvalitet, selvfølgelig også en gang mellem nogle marginaler omkring noget var eller ligesom et mål her, dem har vi haft med os et stykke tid, så vi har måske været en lille smule begunstiget af det, og det var vi ikke i dag. Og så plejer man jo at sige, over en hel sæson, så går det nogenlunde lige op, så nu har vi i hvert fald opbrugt en af de lidt dårlige oplevelser der i forhold til det. Fordi det, jeg ser, at drengene smider i kampen, altså vi kan altid finde, nu siger, bedre momenter, rent offensiv og defensiv, men det, jeg ser, at de prøver på at smide i kampen, det er jeg tilfreds med, og så er det jo ærgerligt, vi ikke får noget ud af det. Nu er vi jo blevet forventet med ikke at tabe. Nu er 2 nederlag i træk. Gør det dig bekymret? Nej, det gør mig ikke bekymret. Altså, vi håber jo på, at vi kan holde det her kørende så længe som muligt. Nu kan vi begynde at tælle ned. Altså, der er 5 kampe tilbage i efteråret, der gælder det bare om at få sat så mange point på tavlen. Altså, vi har også her selv efter 2 nederlag stadigvæk et fantastisk udgangspunkt i forhold til resten af turneringen og omkring det her top 6. Så vi skal have sat nogle point på tavlen, og det skal gerne allerede komme på mandag i Silkeborg. Nu er de andre medier også spurgt om, nu spørger jeg så også, Simon Graves må udgå sådan lidt specielt. Kan du fortælle, hvad der skete med ham? Ja, så han, jeg tror, han mister den ene kontaktlinse, eller han kan sige i hvert fald, at han ikke kan se alt for godt, og jeg ved også selv, altså hvis jeg kun har én linse i, så er det svært at udføre en sportsgren, og især på sådan et niveau her. Han troede, der var en ude i tasken. Jeg har aldrig selv prøvet at miste en undervejs i kampe, så det kunne vi ikke få lavet om på, og derfor skulle Høge ind, og det viste sig i hvert fald et stykke tid at være en god investering, i og med at han bragte os foran på 2-1, men en udskiftning, jeg ikke har prøvet før på grund af en kontaktlinse. De der 2 mål, du får indkasseret, er det sådan en mærkelig måde, du sidder derude med, at I er kommet lige kom foran, og man når jo ikke rigtigt at komme på plads igen, rigtigt? Nej, og det er jo noget af det, man snakker om. Altså, man ved jo godt, fodbold, når der bliver scoret mål, så kommer der sådan et adrenalinkick til, nu siger jeg, i princippet begge hold, og det gælder om at holde sig på tæerne. Altså, vi udligner jo også Brøndby-scoring rigtig kort tid efter, og så kommer vi selv foran, og så modtager vi et mål, og yderligere et også inden, fordi der er sådan 4-5 minutter, vi plejer at snakke om, hvor man lige skal være lidt ekstra på tæerne, fordi der er der bare noget gang i kampen, og så kan jeg jo godt finde, nu siger jeg, opdækningsfejl og ting, der kan gøre os bedre, men altså, det ændrer ikke mit helhedsindtryk i at jeg er tilfreds med det, vi smider i kampen, og det skal vi blive ved med, fordi at, så skal vi jo tro på, nu siger jeg, den dygtighed og skarphed, vi har haft i mange runder, at den også eksisterer i de kommende kampe, fordi er man ikke der, jamen så får du det svært i alle sublige kampe.